Spillestedet Harders i Svendborg har søgt om økonomisk støtte til at tilbyde et bredere udvalg af musik i Svendborg inden for mere alternative genrer. Ifølge Fyns Amtsavis har Svendborg Kommune indvilliget i at støtte projektet med 100.000 kroner. Men det vækker utilfredshed. Formanden for Beværterforeningen i Svendborg, Ellen Sandahl, siger til Fyns Amtsavis, at Harders nu har flere penge end de andre til at arrangere koncerter for. Hun mener heller ikke, at byen har behov for en bredere musikprofil og stiller sig uforstående over for kommunens støtte. Henrik Nielsen fra Konservativ, der er formand for Erhvervs-, Beskæftigelses- og Kulturudvalget, giver til dels Ellen Sandahl ret. Han indrømmer over for avisen, at der er en risiko for, at den økonomiske støtte vil skabe ubalance i konkurrencen blandt byens spillesteder. Dog påpeger han, at Harders udelukkende skal arrangere utraditionelle koncerter, hvorfor det ikke bør gå ud over de øvrige koncertsteder i byen. Du kan se alle vores nyheder på radiodiablo.dk og følge med i radioen. Diablo! Vi elsker Sydfyn. Tag med os ud i verden. Netradio på radiodiablo.dk.